Så må vi tage voice changer på, eller et eller andet. Gør vores stemme dybere, eller et eller andet. Men der er også black bars, Mikkel. Det skal vi også fikse. Ja. Det er kraftigt med varmel, der er black bars. Det kan være, at jeg bare skal prøve at uploade i 10 eller 1920 1080. Kan du ikke prøve at se den? Prøv lige at sige det der 1920 1080, og så gå ind på Fortnite og lige tage en hurtig video, og så gå ud og se. Lige om lidt. Jeg skal lige se vores video, dem bliver uploadet, jo. Der er 1 minut tilbage, står der. Ja, det er det med fed. Der er det kraftigt med fedt, hva'? Bare med. Ja. Because easy. Go. Easy. Go. Det er du bedre. A little. Hej, Monk! Are you kidding me? What up, niggers? Nå. What the fuck? Nå, forresten, jeg ved ikke, om du hørte det, mig og Tøde. Ikke noget.